YouTube! Hey YouTube! Det her er Simones server. Hvorfor døde jeg der? Funquest. Og IP'en kommer til at lægge noget i beskrivelsen. Jeg ved godt, det er lang tid siden, vi har lagt en video ind på den her kanal. Ret meget til det. Gift. Okay, vi skal lige hen til Sandra. Stå lidt på hende. Sandra. Til mig hjerte. Hej. Hej Sille! Det er bryllupskjole på. Jeg kan ikke se på min bryllupskjole. Helt seriøst, hvorfor kan jeg ikke se mig selv? Og her er Nico, Mikkel, 11. Nej, Mikkel. Er du GM? Sille, er du GM? Ja, fordi Simone har glemt at fjerne det fra mig. Hey, må jeg TP til dig? Simone, har man GM, når man er YouTuber? Man er. Det plejer man ikke at høre. Nogen har. Men det er kun nogen, der bliver. Går jeg det? Du vil jeg dø! Jeg kan filme dig. Au, Hvor er du hen, Simone? Jeg skal filme dig. Jeg vil du ikke også filme mig? Hvor er du hen? Tada! Jeg har fundet hende. Hvordan kan du lave det her oppe i luften? Det er en flyvemaskine. Okay, vi skal finde en og filme til slutningen. Find mig! Nej, hvad med at filme os alle? Okay, Se, mød mig op tyr. på skibet. Mød Jeg mig ved ikke, hvor I er. Jeg skal lige TP til jer. Mød mig på skibet. Jeg tager på den der røde blok ting. I gang med at lave. Det her, det er Simone, hende der ejer serveren. Prøv lige at kigge på Simone. Kig lige på Sille. Jeg gider ikke at putte. Hej Sille. Wow. Det er Milekom. Jeg bygger en bil. Jeg kaster op. Check up, Okay, og vi skal lige slutte med, at vi hopper ind i den her Mille. Hallo. Okay, Tip her, 1, 2, 3.